Hvorfor vil du gerne have et shelter i haven? Det er fordi, jeg synes, det kunne være så lækkert at sove ude om natten. Mm. Men jeg synes også, det er sådan en dejlig beskyttet måde at sove ude, fordi man, man både har naturen, man kan se ud på, men man er også lidt en form for, eller lidt samme princip, som at sove i telt. Man får bare lidt mere af naturen ud af det. Det ser da perfekt ud. Mm, det dufter dejligt. Er du klar? Mm. Det var det sidste. Det er, det er vores første byggeprojekt sammen. Det må man sige. Vi har ikke engang været i IKEA. Vi har ikke været i IKEA nu, så det her det er på alle måder vores første byggeprojekt. Men det ser rimelig simpelt ud. Jeg tænker, at måske jeg er bedst til at bære over, og du er bedst til at skrue. Jeg tror, det er lige omvendt faktisk. Okay. Mm. Så kan vi skiftes. Mm. Det var ellers. Ja, jeg synes, det er det sommerhus-shelteret kan. Jeg synes, det gør det. Det bliver sådan et ekstra rum i sommerhuset, som og kan noget andet. Herude med dyne. Præcis. Det bliver lækkert. Ja. Og vågen. Solen står op lige derovre. Ja, det glæder mig til. Det er derfor, vi har stillet det her. Ja. Men det er jo også sådan nogle ting, hvor man... Mange siger jo, at man skal se solnedgangen, men vi har jo valgt at sætte det her for at få solopgangen. Mm. Jeg tror måske, det, man skal være mest opmærksom på, det er, hvor vinden kommer fra. Jo, vi skal jo selvfølgelig lige have lidt tag på, men jeg vil også rigtig gerne male. Ja. Det bliver hyggeligt. Tænker vi også godt kan sove her en efterårsaften eller en efterår? Forår og efterår. Det er jo virkelig dejligt at sove i shelter, faktisk. Ja. Mm. Og med den rigtige sovepose og en luftmadras, så... Jamen, jeg tror bare, at det, der er fedt med de her, når man bygger shelter i sit sommerhus, det er, at man i princippet jo bare kan sætte lyskæder op herinde og hente sine dyner. Ja. Og sin hovedpuder, og så faktisk ligge, i stedet for at ligge i sovepose, så kan man faktisk ligge med sine dyner. Ja, det er meget hyggeligt. Det skal vi måske... Så det bliver sådan lidt en forlængelse af sommerhuset. Ja, og det synes jeg gør det sådan lidt glamping-luksus, det der, det kan jeg faktisk godt lide. Mm. Perfekt. Så er vi færdige. Det er godt nok blevet fint. Wow, jeg glæder mig til, at jeg skal sove herinde. Vi mangler det, som jeg glæder mig til nu, til at male det og få zinkkanter på, og måske også græs på taget, måske nogle blomster. Og så få det indrettet herinde med lys, og, men det må blive næste projekt. Mm. Jeg er faktisk ret godt tilfreds. Mm. Jeg synes, at det har været en dag med shelter. En shelterdag. En shelterdag. Mm. Nå, skønt at være færdig. Mm. Så tak for din hjælp. Selvfølgelig. Og tak fordi du vil sove med mig her. Selvfølgelig.